er en arbejdsplads, der beskæftiger medarbejdere med særlige udfordringer. Her står vi i produktionsafdelingen, men vi har mange forskellige afdelinger på Sovi. Sovi er en fondsejet virksomhed, som beskæftiger voksne med autisme. På Sovi udfører vi rigtigt arbejde, og det gør, at medarbejderne får en arbejdsidentitet, og derfor bliver mere selvstændige og får mere arbejdsglæde. Vi har en masse forskellige værksteder, sådan så vi rummer medarbejdere med mange forskellige kvalifikationer. I produktionsafdelingen har de en produktion inden for jern og metal og træ. Nede i produktionsafdelingen er de gode til at skære og tilpasse, bukke og samle alle mulige forskellige produkter. På Sovi har vi mange forskellige erhvervskunder. De ved, at på Sovi får de et produkt, der er i høj kvalitet, fordi vi er omhyggelige og præcise i vores håndtering af elementerne. Så er vi kommet til medieafdelingen, og herinde laver vi alt det visuelle materiale til hele huset. Vi laver også materiale til kunder og sagsbehandlere. Vi laver brochurer og vejledninger og visitkort og den årlige kalender. Når man har autisme, så har man brug for nogle hjælpemidler for at få hverdagen til at køre. Og det kan for eksempel være en dagstavle eller en vejledning til, hvordan man udfører noget arbejde. Det kan også være, at man har brug for en guidning gennem dagen eller noget visuelt materiale til at fortælle, hvordan man har det med sine følelser. Og det er blandt andet de her visuelle hjælperedskaber, vi laver herinde i medieafdelingen. Jamen herinde i køkkenet er de i gang med at gøre klar til dagens frokost. Og vi kan se, at der er en, der står her og skærer salat ud. Og her har medarbejderen fået et visuelt hjælperedskab, sådan så det er tydeligt, hvor mange der skal laves. Det er godt arbejde. Det ligner dig. Ja, det har du. Hvor mange år er det, du har været på Sovi? 32. I 32 år. Og du har allerede holdt 25 års jubilæum? Ja. Hvordan blev du fejret? Bare med en tale i huset, jeg var. Med en tale inde i kantinen? Ja, det er rigtigt, ja. Nu er vi kommet til trainee-afdelingen, som er en relativt ny afdeling på Sovi. Ned til trainee-afdelingen kommer der borgere ind, som bliver arbejdsklar og bliver afprøvet i, hvor de passer på en arbejdsplads. I trainee-afdelingen er der også fokus på livsduelighed. Det kan fx være indkøb eller madlavning og sociale egenskaber. Hej med jer. Hej. Står I og laver mad? Ja. Hvad skal I lave i dag? Hvad laver vi i dag, Kasper? Lasagne. Yay! Her har vi Sovis designafdeling, og herinde der syr de en masse forskellige produkter. Det er både til Sovis webshop, butiksovi.dk, og så er det til private kunder. På Sovi har vi fokus på bæredygtighed, og det kan man for eksempel her ved den måde, vi upcycler gamle produkter på, så de bliver helt unikke nye produkter. Her sidder Morten og putter kugler i kugledyne. Og kan du sige lidt af, hvad det er, du laver? Man tager et bære. Hælder ned i rum, løfter man det op. Og det er jo en af styrkerne her på Sovi, at vi har nogle medarbejdere, der er meget præcise i deres arbejde. Man er eftertragtet her på Sovi. Det er design og montagens slås om mig. Det er rigtigt, du er en eftertragtet medarbejder. Hver medarbejder har forskellige kompetencer, og det er jo vores fineste opgave at prøve at afdække, hvilke kompetencer det så er. Og så er vi kommet til Sovis montageafdeling. Og herinde er der mange forskellige produkter og mange kunder. Både har montageafdelingen en egen produktion af beton, og de laver mosaikborde, og så pakker de en masse forskellige. Og der sidder Signe lige så fint der pakker. Du har hele produktserien linet op, så man ved, hvilke produkter der skal ned i en pakke. Og der er sådan en fin hjælpevejledning her, som Signe kan se, hvad der skal i. Så du er nemlig god til at gøre det rigtig præcist, det arbejde. Jeg gør sådan en god indsats. Ja. Og er du glad for at arbejde på Sovi, Signe? Ja, det er jeg. Pakkeopgaver er jo en rigtig god opgave her på Sovi, fordi vi har nogle mennesker, der er meget præcise, og der godt kan lide gentagelser og genkendelighed. Så derfor kan vi være sikre på at få et produkt, som er i rigtig høj kvalitet. På Sovi ser vi jo en gruppe mennesker med udfordringer, som trives rigtig godt. Og vi oplever, at de er rigtig stolte af deres arbejde. Der er mange medarbejdere, som danner deres relationer her på Sovi. Vi støtter dem, sådan så de trives på en arbejdsplads, hvor der er rigtig mange mennesker. Og sådan så de kan danne relationer.